God morgen. Godmorgen. Kasper Lindebrød. Woo! Ja. Ophelia Magdolin Gradul. Ja. Du sidder jo lige der, Ophelia. Osvald Mario Gunnarsen. Godmorgen, Osvald. Godmorgen. Du kommer for sent. Okay, det er matematikvenner, så tag lige jeres ting frem. Ja, Ophelia. Men mig også vil godt ud og arbejde på gangen. Det kan jeg vel godt. Ja. Hvorfor kommer du altid for sent? Jeg er klar over, at det er svært at stå op. Om morgenen som dreng. Tror jeg på, at det er jer drenge, der har det over? Jeg vil fandme ønske, at jeg var en dreng nogle gange. Jeg skal både lægge mig op og tage hensyn til menstruation. Og så skal jeg snakke med alle de der lortetøs om alle mulige problemer. Og så skal jeg, ja, have en flot krop. Hey. Jeg har også nogle gange lyst til at være en pige. Jeg skal være en rigtig stil, have en kønne øjne. Og skal spille smart og stoppe med en anden dreng for vildt tof. Det er sgu da latterligt, mand. Der er ikke nogen, der siger, at du skal spille tof. Du klynker. Det kan du selv se. Så siger jeg klynker. Lag på, mand. Det er helt vildt. Hvad er der gang i? Ja, du kunne sgu da bare lade være. Hvad? Ja, men jeg slås med Philip, da du skulle måske være tof. Kæft. Du er selv kæft. Du skal også være sådan der. Hvad mener du? Ja, du skal også være sådan en mor. Jeg skal da ikke snakke med dig. Ja, sgu da. Ja, okay. Vi skal i gang med noget samfundsfag. Ophelia? Ja? Det er ikke dig, Osvald. Ophelia? Ja? Du kommer for sent. Jeg sover. Du sover? Ja. Ja. Jamen, lad gå den ene gang. Ophelia? Hvad? Det er ikke dig, Osvald. Ophelia, hvor skal du hen? Jeg skal lige på toilet. Kan du ikke lige spørge en anden gang? Jo. Hvad så? Hvad? Er det noget værd? Det er sgu irriterende. Hvad? Du kan nok blive fint, så var det. Ophelia? Ja? Du er jo mig. Det er mig, han kalder dig. Ja, Philip. Kom ind. Ja. Jeg synes, du er pæn, ikke? Og du har så stor patter. Hvad? Stop. Fuck, hvor du klar, mand! Ej, ad. Hvad så? Kæft, hvor er mit drenge klamme, mand. Hvordan kan I piger holde ud? Ja, det er vildt, ikke? Men sådan er der en tøbs. Ja, du er bare glad for, at det ikke var dig, der gik det lidt på værste svin. Hvad sagde han til dig? Det vil du ikke vide. Hvad skal du med os? Jeg ved ikke. Hvad finder du ud af? Ja, i det værste tilfælde må vi jo bare leve sådan her. Ja. Vi ses. Osvald! Hej, hej. Jeg har haft den vildeste drøm. Det er jeg også.
Jeg drømte ligesom byttede krop, ikke? Så du fik min krop, og jeg fik din krop. Og så skulle jeg leve som dreng. Ej, hvor sjovt. Jeg skiftede også krop. Du har også valgt. Du må sgu undskylde det, jeg sagde for den dag. Ja, I drenge har det sgu hårdt, ikke? Fuck, hvor er det irriterende at slås hele tiden. Jeg vil også gerne undskylde. Det var ikke færdigt, at jeg sagde, men jeg ville til min mor for mig. Der er altid nogen mod mig. Skal vi prøve at glemme det her? Lad os det.